Hej, det er Kirsten fra Livrig. Jeg vil gerne fortælle, hvorfor Ergo Baby bærescenen er den selemærke, jeg vil vælge frem for alle de mange andre, der er på markedet. Og man kan blive meget forvirret i den proces, hvor man skal ud og vælge. Så derfor så vil jeg lige svare på nogle af de mange spørgsmål, som mine kunder ringer og spørger om i udvælgelsesprocessen. Ergo Baby er et fantastisk produkt, der er udviklet med henblik på, at bæren har det rart, og at barnet sidder i forhold til, at det får en optimal udvikling. Der er meget fokus på, at barnet skal være tæt på sin omsorgsgiver inden for det første leveår. Det er faktisk meget vigtigt med den fysiske kontakt, for at få en stimulation, der er 100% optimal. Så derfor, når man har sit barn tæt på sig hele tiden, er det vigtigt, at ens egen krop er støttet op, og barnets krop er støttet op. Så de har udviklet et koncept, hvor at det ligner den måde, barnet ligger på inde i maven under graviditeten. Og det er, at hofterne er støttet op optimalt, og det er, at de fra nyfødt kan man bruge den her bæresel med spædbarnsindsatsen, hvor de simpelthen ligger i fosterstilling. Og indsatsens forskellige muligheder følger barnets udvikling. Så efterhånden som barnet bliver større og får mere nakkestøtte og rygkontrol, så udvikler produktet sig hen ad vejen, og man kan bruge det helt op til barnet omkring de 4 år. Så det er et produkt, der har en rigtig lang levetid, og man skal ikke vente til, at barnet er en bestemt aldervægt eller motorisk udvikling. Så har man sit barn meget tæt på sig, man er støttet godt op i ryggen. Al vægten er fordelt ned på hofterne og videre ned i benene. Så lige meget hvor tungt ens barn er, eller hvad man har været igennem i af belastninger i graviditeten eller fødslen, eller hvad man har i forvejen af skader eller udfordringer på sin egen krop, så er det en sele, der tager højde for at støtte op omkring bærens krop. Den er meget nem at tage på, når man først har fundet teknikken. Der er nogle af mine kunder, der bøvler lidt med det og siger, at de skulle lige vende sig til den. Men da de først fandt ud af, at når det er vigtigt, at man har løsnet selerne, inden man skal om og knappe nakkeremmen heromme, for ellers er det simpelthen umuligt at nå den. Så nogle små ting er vigtigt, man har set i instruktionsvideoen eller i den instruktionsbog, der ligger og følger med produktet. Så støtter den godt op hernede, hvor at barnets vægt er, og derfor så er det heller ikke noget problem at bære et barn, der vejer op omkring de 20 kilo. Den følger også barnets behov, sådan at når barnet får et behov for at kigge fremad, så kan man flytte det ud på hoften, så det både kan følge med, hvad der sker frem og hvad der sker bagud. Og det er en af de få seler, der har mulighed for at sidde på hoften. Og så har den også muligheden for at sidde omme på ryggen. Selve hoftestykket. Det skal sidde dernede og ikke op i taljen. Der er mange slynger og vikler, hvor at belastningen stadig kommer op i ryggen, fordi at det er viklet rundt om overkroppen. Og her der sørger man simpelthen for, at det er nede omkring hoftet og at vægten ligger i benene. Så er det et produkt, der opfylder alle behov. Om man bare skal bruge det som et supplement til barnevognen på indkøbsturen, eller om man er af den overbevisning, at man vil have sit barn på sig uafbrudt i det første leveår. Så er der bløde modeller, der er økologisk certificeret bomuld, der er originalscenen, som fås i et større udvalg af farver, fordi at den økologiske produktion skal også tage højde for indfangningen, så hvis man er at den overbevisning er der betydning, så kan man gå efter de økologiske modeller. Hvis man er mere end, der går utrolig meget op i, om det sidder 100% optimalt og tæt, og man vil gerne have noget, som de mandlige bager også kan bruge, uden det bliver alt for feminin, og det er meget, meget funktionelt og åndbart, så kan man vælge performance-selerne. Eller hvis man vil have en mere blød og løs sele, som jeg især anbefaler til det større barn, så kan man vælge sportsselen, som ikke går så højt op i ryggen på barnet, så barnet er mere frit til, når det er større, at have armene ud over siden, og det er en meget, meget behagelig og blød sele at have på. Alle selerne kan det samme, og det er også det, der er så fantastisk ved performance, at selvom man skifter til en anden seletype,
så er der ikke, at man skal lære nogle nye metoder eller noget. Det er fuldstændig det samme. Så er det et produkt, der har tænkt i den komplette løsning. Der er en verdens tilbehør til. De har udviklet sutterpuder, fordi det er noget af det, der bliver meget udsat på scenen, at barnet sutter på selerne. Og derfor så er de tænkt i at finde sådan en smart løsning, så man ikke skal vaske selen hele tiden. Der er rygsække til, der er tasker til mobiltelefonen, og det hele det kan bare klikkes på, så man har frie hænder. Så følger de med tidens trend. Der bliver hele tiden udviklet nye modeller og farver og materialer. Og det seneste er, at de har skiftet logo fra det oprindelige Nautilus-logo, og så har de så valgt et lidt mere moderne logo. Så altså, bare sådan nogle små ting gør, at man kan se, at det er et mærke, der hele tiden er i proces. Så jeg vil for alt i verden anbefale det her. Det er også derfor, jeg er gået ind i at sælge det her produkt og ikke andre mærker. Og så kan det godt være, at man synes, at jeg har det rigtig fint med Beko eller med Duka eller Babybjørn. Jamen, så er det bare dejligt. Jeg vil bare gerne udbrede muligheden for, at alle får en sandsynlighed for at kunne følge med i, at det her er også et fantastisk produkt. Det er en sele, der også er kendt for, at den er meget, meget nem at indstille. Fordi at sele spænderne, de glider bare uden det store besvær, og den kan bare strammes ind igen, så den kan nemt skiftes over på en anden bærer, og man har den fulde kontakt til sit barn. Og ja, hvad kan jeg sige, det hele det er der, som det skal være. Men har du yderligere spørgsmål, så er du velkommen til at ringe og spørge, og så vil jeg gerne vejlede efter dit specifikke behov.